Ej, helt ærligt, har du nu taget min banan? Mig? Nej, jeg har ikke taget den. Det er altså mærkeligt. Jeg var sikker på, at der var en tilbage. Og du har ikke lagt den i soveværelset, eller? Du ved godt, det var min banan, ikke? Jo, men jeg har så ikke taget den. Ved du hvad, det kan også bare være lige meget. Jeg køber bare en i lufthavnen. Kom nu. Tænk engang, 6 ugers sommerferie. Jeg spiller manden Henning i filmen Alene Hjemme 4. Nej, godt. Hvis han virker træt på filmen, så er vi holdt dag. Vi er bare holdet! Sverige. Vi er fra Sverige. Jeg vil bare kigge lidt fra Sverige. Pratar svensk? Ja. Det kan Mark også. Va? Ja. Det hedder prutter. Det hedder prutter svensk. Det er som at være Alice in Wonderland, det her.